Jeg stiller op til Folketinget for det radikale Venstre. Det gør jeg, fordi jeg mener, at Danmark har brug for en ny politik. Siden 2001 har vi haft et VKO-flertal i Danmark. Et flertal, der har nedprioriteret miljøet, ført os ud i en ulovlig angrebskrig i Irak, og demoniseret de af vores medborgere, som har en anden religion eller etnicitet end flertallet. Det er ikke godt nok. Det er ikke det Danmark, som jeg er vokset op i. Det er ikke det Danmark, som jeg vil være en del af fremover. Og jeg har valgt at gøre noget ved det, ved at stille op til Folketinget. Jeg har valgt at være med til at præsentere et andet Danmark. Et Danmark, hvor der er plads til forskellighed. Et Danmark, der ikke længere bygger på nationalitet, på etnicitet eller på en fælles kultur, som ingen rigtig kan definere. Nej, et Danmark, der bygger på værdier. Et Danmark, der bygger på ligestilling, på lighed, på demokrati. Et Danmark, der bygger på respekt for hinanden. Et Danmark, hvor ytringsfriheden bliver brugt ikke til at fornærme hinanden, men til at forklare hinanden sammenhæng. Det er det Danmark, som jeg gerne vil have. Det er det Danmark, jeg stiller op for at forsvare. Mit navn er Rune Christiansen. Jeg håber, jeg kan få din stemme i det kommende folketingsvalg.